Det. og øh, velkommen til den her lille video omkring hvorfor sker meget konkret spørgsmål hvorfor sker marginal cost faktisk i average cost minimum. Og øh, det er lige bevise at det er faktisk et tilfælde her har vi vores marginal cost hvad koster det at lave en ekstra enhed og her har vi vores gennemsnitlige øh, vores gennemsnitlige omkostninger og jeg vil gerne hvorfor, hvorfor er det sådan at det lige præcis går igennem minimum her øh, på på den og øh, og i samme hug, øh, hvad hedder det, hvad hedder det bevis, man faktisk man også går igennem average cost, uh, variable cost uh, minimum. Så, <coughs> så, det vil jeg prøve at, at, bevise, hvorfor er det egentlig sådan, at det er på den måde. Og det er sket, man ser at den her balance, den ser man i stort set alle lærerbøger i EU. Der, er bare ikke nogen rigtigt, der beviser det. Og jeg tror også, det er sådan noget det fleste steder i verden, at man bare viser balancen her, men man, man, kom, man beviser det aldrig, sådan, jamen, så er det bare sådan der. Lad os prøve at kigge på, at det 100% faktisk er korrekt at det er på den der måde. Så vi skal bruge nogle øh, matematiske værktøjer. Jeg drøner lige over i min værktøjskasse, og finder en, øh, min mit værktøj. Jeg har sådan en værktøjskasse med en hel masse stykker lap papir på, og så, hvad hedder det, så kan jeg lige finde den rigtige lap, min rigtige formel for, hvad jeg nu skal bruge. Ej, det passer ikke. Men hvad hedder det, det kunne man godt have. Så hvad hedder det, det vil jeg lige simpelthen øh, gøre, og, øhm, og se efter om jeg her kan finde ud af det. Jeg skal lige her sådan her holde i. Så lad mig bruge, bruge formlen her. Og jeg tegner lige banen op her. Sådan at vi kan, vi kan, så vi kan følge, følge lidt med i hvad det er det foregår. Så det er det en stykke sådan. Sådan her vi har Q her. Og vi har vores dollar her. Og så har vi vores average cost her. Og så påstår jeg så at marginal cost, den må gå her eller sted. Og her har vi så vores AC minimum, og et eller andet Q her, vi skal finde. Okay. Så, så, her er banen kridtet op der, så kan vi vist godt lige slet den der figur der, sådan der, så kan jeg lige have gør skærmen en lille smule større, så det er lidt nemmere at se. Okay, så det her, det er, her har vi kridtet banen op, og lad os bare lige ganske simpelt se, at øh, det vi jo har, det er, hvordan er nu vi definerer average cost? Ja, average cost det er jo defineret som total cost divideret med Q, og det er vores average cost. Så det vil altså sige, at der hvor average cost er minimum, det er når vi øh, differentierer til C over øh, Q her, vi differentierer det med hensyn til Q, så er det det samme som at differentiere average cost med hensyn til Q, og det skal så være lige med 0. Okay. Så vi har den her funktion heroppe, vi skal have differentieret, så det har vi jo, og det er jo derfor, jeg har været over i værktøjskassen og finde lige præcis den her formel her. Så lad os prøve at se. Vi har altså, at vi kan tænke på det her som, øh, vi har altså funktionen her, tc delt med q. Sådan. Vi sætter den der ned. Så kan vi så ligesom forhåbentlig her følge lidt med. Så tc delt med q. Lad os prøve at differentiere det. Okay, så jeg starter her med at sige... Jeg starter med her med at sige, at øh, hvad, hvad giver det? Vi ved, at når vi differentierer det, så skal det være lige med 0. Så det vi ønsker at finde her, det er at dtc øh, over, q, over q skal være lige med 0. Så hvad giver det så? Okay. hvad giver det så? Og øh, vi starter her med at sige, at det jeg må være. Først skal vi differentiere den øverste her. Det vil sige, at vi har dtc øh, over dq, så vi differentierer den øverste der. Så skal vi lade gange med den nederste, så det gør jeg der, dq. Så skal vi have minus med fx, og fx det Og så skal vi gange med, hvor vi differentierer den neder, med dq. Så det gør vi her, dq og dq. Sådan der. Og alt sammen skal divideres med. Det er den nederste her i anden, det må være Q i anden. Sådan der. Og øh, det skal være lige med 0. Det må være sandt. Sådan. Og øh, så er vi sådan set færdige. Så har vi fået det differencieret. Så er det sådan set kun lige et spørgsmål nu for at få et lille smule rundt på det. Så lad os prøve at se efter, om vi ikke kan finde ud af det. Og... Øh, så lad os lige prøve at se her, hvad har vi her? Der har vi en Q i anden, der står her, og der er en enkelt Q herop, så må ikke, det kan blive til Q gange Q. Sådan der. Så har vi fået en, det var ikke det vi skulle skrive her, sådan er vi skulle skrive Q, undskyld. Sådan der, fordi den ene Q, den er røget væk der, der står Q gange Q hernede, minus, og der står bare 1, det er Q over det Q, det er bare 1, så står der bare TC del med q i anden skal være lige med 0. Sådan der. Ja, der skal jo ikke være den samme brystreg. Det var noget fedt, jeg fik lavet der. Nu gider jeg ikke, at sidde sidder og laver det om, for jeg har lavet den her video om på Sådan. Sådan, der skal ikke være noget der. Okay? Så, det vil jeg så sige her. Lad mig bare lad os skrive det op, så det står lidt pænere. Sådan der, ikke? Sådan. Så vi har altså dt, dq, sådan her. Og over q minus tc over q i anden er lige med 0. Det var sådan, det skulle stå. Sådan. Okay, okay. Hvad kan vi så finde på? Hvad kan vi så finde på for at ligesom at få det lavet? Jeg bemærker, at her, her har vi øh, vores, øh, vores total cost her, øh, som skal deles med dq. De hvad er det, der står her? Ja, det er jo det samme som mc. Sådan her. Og q minus total cost over q i anden skal være lige med 0. Okay. Så det kan vi bare lige rykke lidt rundt på. Så har vi MC over Q skal være lige med TC over Q i anden. Så ganger jeg med Q på begge side af ligestegnet, så står der MC skal lige med TC over Q. Så for, hvis vi differentierer den her og sætter lige med 0, så gælder der at MC må være lige med TC over Q. Og hvad er TC over Q? Det er det samme som average cost og derfor må det være sådan, at vi har her med bevist AMC faktisk sker igennem AC minimum. Det var det. Det var skide